I denne video vil jeg gennemgå indholdet af æsken, de forskellige dele og hvordan man benytter powerbank. Sammen med det mobile batteri her vil du også modtage en brugermanual og en USB til mini-USB-kabel. Det mobile batteri her er på 2800 mAh. Det er allerede lidt opladt, når du modtager det i æsken, så du kan tage det i brug med det samme. Kigger vi på siden med det mobile batteri, vil vi her kunne se en mini-USB-port, og på den anden side en normal USB-port. Det er fra disse porte, du både kan oplade batteriet her, og tage strøm fra det til dine forskellige enheder. Hvis vi løfter det øverste låg og her, vil vi herop kunne se en iPhone-adapter. Den gør til, at du kan sætte din mobile batteri på bordet, sætte iPhone ned ovenpå, og på den måde oplade din iPhone. Vil du bruge dit mobile batteri her til at oplade din e-cigaret, så tager du blot og stikker opladeren ind i USB-porten her. Det mobile batteri her findes også i en større udgave, som er til at lægge her. Det her er på 5200 mAh. Den eneste forskel mellem de to er her den større kapacitet. Så har vi en tænd- og en slukknap, og så medfølger der nogle ekstra adaptere.